YouTube. Og velkommen, det er bare lige fordi, jeg vil sige, at vi spiller i center med 2 venner. Han hedder Lasse, og han hedder Stefan. Og det er Lasse, der spiller, mig og Stefan, vi kigger bare på, så vi begynder bare. Og det hedder Haunt. Og vi vælger... Paranormal mode. Ja, paranormal. Og vi sidder her klokken 22.22. Slukket lys. Hvad? Ja, 22.22. Og alt lys er slået herinde. Vi har ikke webcam på. Vi har ikke webcam på den her computer. Okay. Vi har slået grafikken ned, fordi det er ikke en særlig god computer, vi spiller på. Og hvis I nu ser den her morgen, så vil jeg bare lige sige, godmorgen! Okay. Okay, og her i starten, han kan teleportere os, fandt vi ud af første gang, vi prøvede det. Hvis I ser det om aftenen, så vil jeg bare sige, god aften Danmark. Okay, og vi hvis skal I er englænder, så forstår jeg nok alligevel ikke, hvad jeg siger. Vi skal bare skynde os videre her, mand. Fuck, man, vi har allerede mødt ham. Han er meget udsløret her i, fordi at vi har ikke særlig god... Se, fuck, jeg hader, han teleporterer sig tilbage. Jeg skal skrue sound ned, måske er den lidt for højt for videoen. Nej, hvis så kan I selv skrue ned for videoen. Ja, så kan I selv skrue ned for videoen. Det skal også. I gør også. Håber, I kan høre os. Okay. Fuck, man. Jeg hader bare det. Vi spiller på paranormal mode. Ja, man møder ham bare lige med det samme. Helt nok, hvor vi sidder. Fuldstændig. Shit. Og der er mørkt udenfor. Mega mørkt egentlig. Man kan slet ikke se noget udenfor. Jeg kan lige se lyset fra stuen derude på træerne. What the fuck? Hvad er det lige? Det er ikke os, der bestemmer, hvor vi går hen. Det er mere ham. Der var han. Bare kig på ham, så tror jeg ikke, han teleporterer. Han siger, kig på mig! Kig på mig, når jeg taler til dig! Men det vil jeg ikke! Undskyld for, vi griner lidt. Ja, undskyld for det. Det råber, der kan lade være med at grine. Men så skulle der grine hele tiden. Ja, det er det sjoveste. Fuck, man. Kom nu, tag det, klam. Gå nu op ad trappen og få godt. Der er alligevel ikke noget derinde, ikke også? Det ved du da ikke. Jo, jeg ved. Det kan være, der kommer noget derinde. Ja, du siger, du spørger mig random. Og er det Steven, der siger det? Ja. Så går det væk. Klam slender, mand. Og Klam hvis vi slender. dør, Lasse, så tror jeg bare, vi starter... Så starter vi ikke forfra, så stopper vi videoen. Ja. Ja. Så er det, hvor langt den er. Nå, min er den meget lang. Den skulle lige se, hvor lang den var. Hvor ligger den gået? Nej, det er lige meget. Den skal nok ringe over det. Ringer den automatisk? Ja. Herude af tv'et, tror jeg. Så er det ham. Nej, de skulle... Hans hoved blinker ikke, Robert. Måske. Hans hoved er rynket. Her i hvert fald. Så går det over igen. Fuck, man, han har teleporteret mig væk derfra. Han siger, kig på mig, jeg tager søger. Hvor fuck blev vi nu af? Der. Derovre. For helvede, han sender os på et maraton. Ja, fanden. Altså, jeg tror, du skal sætte mig på lidt mere, sådan så skrætter det ikke så meget. Se, der er tv'et. Nu går det bare ind i et hegn. Fuck, man. Jeg hader det her. Tag det før, det er for sent. Shit! Jeg skal bare væk herfra. Daniel Brian. Jeg fik batterierne og oh shit. Du må ikke tage så bliver det Geronimo! Så går det væk. Der var han. Oh shit. Lav alle steder, mand. Altså på et tidspunkt, så skal vi også prøve, hvor at vi skal jage Oh shit, der var han. Ja. Men så dør vi meget hurtigt. Ja, Der var tv'et igen. Så må vi håbe, at Slender har været hurtigt til flugt. Ja, han kan teleportere bare. Han har i hvert fald ikke lyst til at komme i slåskamp med os. Nej.
Han går bare med 80 kilo. Så kan det være med, så kunne det være mega creepy, hvis han bare stak hovedet ud gennem skærmen. Nej, man skal spille med 3D. Hvor vi har 3D, hvad hedder det? Ja, vi har et smart tv med 3D. Fuck, men der skulle vi prøve at spille på en aften. Ja. Det var kraften med klamt. Jeg ved godt, han står og kilder dig i numsen lige nu. Ja, det ved jeg godt. Det er faktisk lidt dejligt. Okay, man burde egentlig grine så meget af et gyserspil. Det er bare meget sjovt, hvis vi Det er spiller. bare, vi må lave op, fordi vi gider ikke være bange. Hvis vi ikke griner, så bliver vi bange. Ikke? Ja. Prøv at kigge bag dig. Skal vi se, om han står... Og kilder dig i numsen. Den pædofile mand. Han står derude helt sort. Nu er den der Peter Morgen-historie igen. Nej. Jeg ved ikke engang, hvem det er, du snakker om. Det er ham, der er Morten. Oh, fuck, man. Og Peter. Du vil styre med, jeg dør næsten nu. Så gå da væk. Vil du væk fra ham? Kæft, man, vi skulle have haft webcam. Så kunne vi se vores ligegyldige ansigt. Så kunne man se vores reaktioner. Men hvorfor kan vi ikke se, hvor vi er? Det er fordi, det skal du selv regne ud. Okay, Robert. Har vi overhovedet fundet nogle papir? Jo, ja. Jamen, vi plejer at finde nogle papirerne hurtigere, det her endda. Var der ikke papir bag dig? Det var der ikke. Kan du huske første gang, vi prøvede det oppe på skolen? Der tog en halv time, før vi fandt første papir. Det tog også en halv time, før vi overhovedet fik glemt at slender. Ja, det var så lol. utroligt. Men det var sådan en gammel opdatering. Ja, men på et helt frikvarter i hvert fald, der så vi ikke slender. Seriøst? Ikke ordentligt. Fuck, man. Vi så ham ikke sådan rigtig gå rundt eller løbe efter os eller sådan noget. Fuck den der er et eller andet snor, der hænger ved siden om, der får mig til at freak fuldstændig ud af den klam der. Fuck, den slange. Nej, det er altså ikke. Fra en pude. Lad være on my nakke. Fuck du. Shit. Lav sådan en æbelød. Lige derovre der han. Fuck, det lyder godt. Oh my god. Nå ja, det er det sagt. Shit. Ej, jeg kan ikke sige det. Der er han. Han teleporterer mig rundt i det her den her klamme skov, mand. På den ene side om der. På den kongen. Au. Det lød bare Go. Go. Det er der en now. Jeg har en telefon, jeg kan ringe til den. Vi vil have pætte. Nej, vi vil have sletter. Vi vil have slender. Vi vil have slender. Og så går man. Hey, der er batterier. Så kommer Slender bag, og så synger duet med, og så synger han, How do you like me now? Ikke særlig godt, kan jeg så sige. Fuck, mand. Jeg hader bare det. Shit. Eller så synger han Power. Power. Jeg er den eneste, der sidder her ved at dø af skræk, mand. Lad mig sige. Kig bag dig. Kom Nej. Han, Shit. løb. Kig bag dig igen. Nej, sgu da du sige hovedet. Han så så klart ud. I dækning. Vi brugte Man kan ikke hoppe. 16. Kan man ikke hoppe? Nej. Du er ikke godt. Ligesom i Minecraft, når man hopper og løber og sprinter på samme tid, så gør man det hurtigere, sådan som gør det her. Doing. Ja. Kangaroo style. Det var mit hjerte. Party, ja. Skal vi beatbox lidt? Hvis du sagde, det var dit hjerte, så skulle du nok have sagt sådan lidt om. Nå ja, det er også rigtigt. For så lyder det bare som om, du var helt Beatbox battle, det er meget Stefan vs. Batterier for sådan der. Stefan vs. Robert. Og så Robert.
ligesom vi kan rap. So close to toes. Hey, den ringer. Okay. Der kommer en part 2 snart. Forhåbentlig. Hvis vi tør. Okay, så er videoen. Hej YouTube. Vi ses YouTube. Peace.